summer. One man. Sommer er det ikke, vel? Men skønt, som altid mit favorite place in Sweden. Ja, hvad er det? 3-4 grader. Men der er ingen vind. Og de bakker, de kalder, ikke? Så er det bare afsted med mig. Bum, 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 bum. Okay, hvad fanden sker der lige for musikken der, så vi kan lige lade naturen lige bestemme udsporet her, så cut! Ja. Jeg har tit tænkt på herinde, om der bor en bjørn, eller om den er fyldt med øl. Jeg har aldrig set en el, når jeg har været ude, og jeg kører jo lydløs som en ninja i stealth mode, når jeg cykler. Jeg har de store fede dæk på. De siger ingenting. Der er ikke nogen bremser, der knirker eller noget. Der har vi nok lidt af forklaringen. Men i min stille drøm håber jeg altså en eller anden dag, at jeg ser ude i skoven, hvis jeg lige zoomer ind, og man lige siger bum, så står den der, ikke? Mor, far, 2 unger, og siger, hvad en el skal sige, sådan. Eller noget. Men jeg håber stadig på, at der sker noget en eller anden dag. Nå, videre til bakkerne. Yes, så er vi her. Der er vejen op til vindmøllerne her. Og ja, hvad er den? Jeg ved egentlig ikke, 500 meter eller et eller andet, men den hiver godt i benene her. Så nu tror jeg sgu bare, at vi er til at få gang i den træning her. Og så sætter vi lige den her lille fætter op her. Jeg vil se her. Yes. Min lille følgesvend her, den kommer til at flyve lidt bag ved mig her. Til toppen her, så ser vi, hvordan det bliver. Så over and out for nu. Alrighty her. Nu prøver vi lige at køre en bird's eye på her. Ja, jada. Lad os se, om det fungerer nogenlunde her. Hvordan det bliver den fine optagelse her. Så det er noget med, yes, sådan her. Tryk på knappen. Hold foran ansigtet. Se Søren. Yes, sådan her. Og så fløjter den bare derudad. Ja. Bird's eye der, så opad, mester. Sådan der. Whoop, så flyver den bare opad. Ja. Og så kommer der et eller andet lækkert ud af det. Nu man egentlig kan lave den her med at vende kameraet, når man filmer. Det kan man ikke. Så ja. Men det var en gang vindmøller her, så nu overvejer jeg lidt, om jeg skal derfra hjem og nyde kaffen og en bolle foran pejsen. Nej, det gider jeg sgu ikke endnu. Jeg skal lige rulle lidt mere, ikke? Det kunne jo være, at den el lige pludselig dukkede op, ikke? Ja. Nå, jeg ser min ven deroppe. Jeg ser den på vej ned. Lad os lige se her. Jo. Hvor er du henne? Der er du. Ja. Kom til papa. Der var du. Sådan.
Dag 2. Nu er eljagt jo lidt ligesom lotto. Hvis man ikke spiller, så vinder man jo heller ikke. Så jeg er lige ude på min morgenrute, traditionen tro. Så nu ser vi, man ved jo aldrig, om der skulle gemme sig en her i denne morgen. Man skal jo tro på det, har jeg hørt. Ja. Jeg mener, de har jo elsafari i det her land, så der må vel være nogen et eller andet sted. Nå, jeg skal videre. Og fordi i går, da jeg var ude, at mit normale spor var fuldstændig krøllet til af en bæltekøretøj, så skulle jeg jo, ja, det ser man jo ikke her, men så må jeg tage en alternativ bakke, som ikke er fed, når man ikke er helt varm. Det er grus. Den er 16%. Hvad kan man sige? If you know, you know. Men hvis der skulle have været en el, så er den i hvert fald sprunget nu. Eller løbet væk grinende, har der nu. Men ja, sådan. Kontrol på åndedræt igen. Videre. Vamos, vamos, eller hvad hedder det nu på spansk? Vamos, dinata. Disculpe, pan, manzana. Vi går så. Vamos, vamos! Så er jeg taget stillingsskiftet til en ny skov. Og som I kan se, man kan ikke køre mere ninja stealth mode end det her. Skal vi se, om jeg er heldig herovre. Der er i hvert fald stille. Foruden ham tossen, der kører og visker. Men lad os nu se. You never know. Det var det med lotto-kuponen. Over and out for nu. Så var der kraft, der med 2 dårdyr igennem. Man bliver træt. Og fundet et dårdyr. Klips. Jeg kan også råbe og skrige. Så var der lidt får. Og et par harer. De der dårdyr kunne jo godt komme frem lige og smile igen, ikke? Men altså. Det er jo krudt umuligt. Nå. Det må vel lykkes lige pludselig. Jeg tror bare, at nu er det tid til mit hemmelige våben her på turen. Det er all or nothing, for jeg er snart hjemme. Så her kommer det. Nu kommer de drønende i brunst. Jagter mig hele vejen hjem. Jeg er overbevist om. Det hører med. Ja, autisten tilbage igen. Kører vi lige herover. Så jeg har sagt det 1000 gange, at det er det største. Den bedste mulighed for at se den el. Og en løve selvfølgelig. Ja, jeg larmer jo kraftedeme mere end det militære optog her, men lad os se. Liste. Ej, kunne det ikke lige have været i dag, mand? Stenen står derhenne.
Jeg vil jo ikke sige same shit, different day, fordi det er stadig en fed tur. Med de der elge, ikke? Jeg tror måske, det var noget, der stod i brochuren for at lokke os til. Nå, anyway. Så har sgu fedt nok alligevel. Nej. Jeps. Stress. Dag nummer 3. Det regnede godt i nat og i aftes, og de lover faktisk også lidt regn her til morgen. Men i regn og slud skal cyklerne ud. Så jeg gør mig ikke de store forhåbninger om en el i dag, men nogle gange så er det jo der, det sker. Når man ikke tænker over det, så lad os se, hvad der sker. Ja, det er jo magisk hver evig eneste morgen. Det er der jo ikke så meget at diskutere. Dyrelivet. Jeg har set en kat. Og så var der en fugl, der råbte og skreg. Sikkert for at advare alle elgene. Det var i hvert fald høj. Jeg kunne godt lige nappe et dårdyr i dag. Det kunne jeg eddermame godt. Bare lige på filmen. Så lige, du ved. Så det blev lidt sjovere. Nu skal jeg hen til min bakker og tage et valg. I går var det 16% bakken. Den er bare ikke sjov, når man ikke er varm. Så jeg tror, jeg tager den anden lidt mere, ja, 7-8-9% et eller andet. Men det er jo der, hvad det der larvefødder spor der, men jeg tror sgu, det er den, jeg vælger. Så må jeg jo bande over det. Ja, så må det være. Der kunne jo godt lige springe en ud for hulen, da alle de store går på elgjagt herovre. Eller noget. Ja, der sidder sgu der. Ja. Okay. Det er bedre end ingenting. Endnu en tur. De kære vindmøller. Ned igen. Egentlig er det fuldstændig hul i hovedet at køre op, når det har regnet, fordi der ligger rigtig mange sten på vejen. Og nogle af dem er sgu lidt... Jeg er lidt onde, ikke? Og man skal lige holde tungen i munden, når man ikke glider i sådan en der, fordi så ligger du der. Det er ikke sket endnu. Og jeg har underbrandsbakpeter vel med kørt her rigtig mange gange. Men i dag holder jeg lige det tunge i munden og det skarpt. Ja. Gud, hvor jeg elsker det her sted. Så er det sgu på med de gode øjne, men der står faktisk et dårdyr derude. Yay. Kan man zoome længere ind her? Ja. Den er god nok. Juhu, yay. Det lykkedes at få noget i underløven. Ja, så det var ikke bare en statue. Så er han 1-0. Nå, hvad er det, man siger? Alle gode gange 3. Må vi se. Og den er der i dag. Jada. Flot. Jada. Snip, snap, snude. Vi skal hjem i dag. Sidste skud i bøssen her. Det er lige kører herop til, der ligger. Ej, nu er der sgu nogen derinde, men det er en jagthytte. Hvilket jeg personligt har det en lille smule stramt med. Men så sætter man sig ind i et lille hus. Og så venter man på,
Der kommer et dyr. Pang. Ja, det er jeg ikke så fan af. What to do? Men det jeg kan gøre for lige at i hvert fald redde nogle af dyrene, det er, inden jeg stikker af her, skal jeg op på cyklen, så de ikke kan se mig. Så kan jeg jo lige lave mit berømte Så håber jeg sgu, de flygter, de elge, og dog hjorte og harer, og nu sidder han og banner inde i skuret og tænker, hvad fanden sker der? Nu har han siddet her siden klokken 4 i morges. Guess who's back? Back again. Så kan han lære det. Shit, mand. Så skulle jeg bare lige tilbage. Der, hvor jeg plejer at køre ned til huset. Jeg synes, der var mange biler. Kigger rundt om hjørnet. Så står der en mand med en riffel. Ej, okay, her. Jagt pågår, det er nok derfor. Så sidder der en mand med en rullestol. I en rullestol. Også med en riffel. Så blev jeg enig om, jeg nok lige holder min elhorn lidt for mig selv. Der er det nok lidt af mig, der er på udebane her. Men jeg prøver sgu det, selvom jeg ikke kan fange dem. Altså på kamera, når jeg kører ned til mig selv igen, så prøver jeg at være så stealth som muligt. Men man ved jo aldrig, om der kommer et nys. Ej, det tør jeg ikke. Det er jo dem, der har jagtriflerne. Så nu prøver jeg lige at over and out for noget, så starter jeg igen, når jeg er ved at være hjemme. Okay, så er jeg ved at være derhenne igen. Og man kan sige, hvis min puls ikke var oppe, så kan jeg love dig, det var den sgu, da jeg lige så en mand med en riffel. Eller haglgevær. Nu prøver jeg lige at liste igen her. De tænker sikkert, ham idioten, har han ikke lige været her. Så nu prøver jeg at liste. En lidt crazy oplevelse, synes jeg faktisk. Og samtidig lidt spooky. Jeg tror bare, jeg kører hjem til mig selv nu. Hej heste. Hej hej. Okay, godt så. For en uges tid siden var jeg jo en tur i Sverige. 3 måneder på elgjagt. Det gik ikke så godt. Så nu prøver jeg her i dag i Danmark og hoppe på en tur her, hvor vi måske kan finde et dyr med noget på hovedet, som man siger. Så se hvordan det går. Vejrudsigten? Ja, half and half. Regn eller ikke regn. Skidt pyt. Så kom vi endelig til dyrehaven her. Jeg starter ud til turen her ved det gode gamle egetræ her. Og jeg tror, vi snakker... Jeg har aldrig rigtig husket, om det er 600-800 år gammel, men gammel er det i hvert fald. Og der er picnic, kan man se. Den lokale børnehave. Det er mega hyggeligt. Så det er skoven. Skal vi se, om vi kan finde nogle dyr. Over and out for nu. Yes. Så starter eventyret. Jeg tror hitraten på et dyr med tænder på hovedet, skulle til at sige, men gevir er nok lidt større herude. Så i dag, ikke, der behøver vi ikke at snakke lotto-kupon. Der tror jeg, den er hjemme. Jeg håber ikke, de er brunst. Men lad os se, hvad vi finder. Over and out for nu. Ja, sjovt. Der gik lige nøjagtigt 5 sekunder. Inde i dyrehaven, så stod de der. Ja. Jeg håber, jeg kan komme lidt tættere på for nogle af de andre.
Øj, der er der også lige der. Men altså. Det er da hyggeligt. Det er bare mega hyggeligt. Ja, hold nu kæft, hvor er det konge. 50-50 med regnen. Men det her, det er ikke regn. Det er bare råhygge. Så nu tog jeg lidt stillingsskifte. For måske lige at få lidt bedre billeder her. Ja, det er bare fantastisk. At være så tæt på. Oj. Wow. Det er bare mega hyggeligt. Ja, det er fantastisk nu. Altså hold nu op. Just another day at the office, som man siger. Er der noget, der er ude i Dyrehaven her, så er det jo en masse af de her kæmpe smukke egetræer her. Det er ret magisk. Der ligger noget sjæl og nogle år igennem der, noget historie. Ja, dejligt. Jeg tror, jeg skulle da have bid herhenne. Altså, det er sgu sådan lidt tricky, fordi de er godt nok tæt på, altså. Jeg håber, at ikke noget panik. Jeg gør ikke noget. Fuck, hvor er de tæt på. Wow. Det var jo det, vi kom for. Nøj. Jeg har ikke stå på snotten, hva'? Wow. Og ja, så er der gået, skal vi se her. Den siger, ja, der er 2 timer og 46 minutter siden, jeg tog hjemme fra Amager. Ja, jeg har ikke rørt en flaske eller noget, drikke noget, spise eller noget. Så jeg kigger hele tiden ned og tror, jeg er punkteret, eller er der noget med gearne og sådan noget. Der er ikke flere gear at tage af, så det betyder nok, at jeg er lidt sulten. Jeg lærer nok en dag, at det der med at spise og drikke, men specielt når man er herude i skoven her, Dyrehaven. Dyr alle steder. Man bliver bare grebet af stemningen. Lille barn i en slikbutik, ikke? Men nu er det tid her, så jeg har lige det her. Snip. Min lille sandwich. Varm kakao. Yes! Ja. Det var ellers meningen, jeg ville have spist op ved slottet. Men altså, det her, ikke? Det er sgu lidt federe. Det kunne jo også godt være, at jeg var heldig, at jeg lige fik selskab. Jeg så, der var et par dårdyr heroppe, også en hvid en, der sådan noget. Dårdyr, rådyr, eller hvad det nu hedder. Nå, skal jeg have noget mad. Over and out for nu. Hvorfor smager kakao bare 10 gange bedre ude i skoven? Ja, det var undbrændts bakpættervælt med dejligt med noget mad i maven. Det kommer jeg ikke til at stave til, men ja, det var følelsen. Den der termokan med kakao, den blev godt nok slynget hurtigt. Zip, så var den væk, og så en halv drikkedunk, så ja, det var der brug for. Nu er jeg tanket op igen, så nu drøner jeg videre. Se, hvor mange dyr jeg kan støve op her. Alrighty her. Skal vi hen og se her. Det her ser også ud som om det er et rigtig gammelt træ, det der egetræ. Hold nu ferie. Det er også understøttet, så det ikke skvatter sammen. Hold da op. Det må jeg hen og stå i. Hold da op, altså. Sindssygt. Ja, det er helt crazy, det her. Vi ser, om jeg kan skifte her. Sådan der. Wow.
Det lugter lidt af en selfie, det her. Øj, frisbak. Men altså, der er den jo igen. Og den er del med tæt på. Altså, vi snakker 5 meter her, ikke? Nå, vejrudsigten sagde jo 50-50 i dag. Det virker som om regnen kom. Men jeg vil så sige, de her omgivelser, der er det lige til at holde ud. Det der knap så charmerende, det er derovre. Det er den der traktor, der er derovre, som er ved at fælde det halve af skoven. Det virker som om, de bare drøner ind i træerne og flår dem op med rod, så man måske lige kan ane her. Eller knækker dem. Det er lidt vildt. Men det larmer som ind i hytten en gang, og så kommer det største knald. Og så bliver mine venner en lille smule skræmte. Det er lidt crazy her, fordi her drøner der sådan en rundt her og flår de største træer ned. Han skubber simpelthen bare til dem. Jeg har hørt mig lige lidt, jeg tænkte, hvad? Men det er sådan noget med innovative arter. Ahorn skulle være en mega skurk. Og så er det simpelthen, man kan lige se her, at så lader de dem stå sådan, så insekter og alt muligt andet godt, alt godt for dyrene, de kan krybe ind og få sig et lille måltid. Men det ser voldsomt ud, altså, og ikke mindst lydene der, når han lige knaller sig et træ. Og altså, det kunne tage et træ på en diameter på omkring 1 meter. Så lidt crazy er det altså. Men så har jeg også oplevet det. En lille små 30 km i skoven. Så vi siger tak for denne gang. Vi blev til masser af dyr, masser af hygge. Jeg tror, at vi darfer hjem på Amager igen. Ja, over and out for nu. Tja, så er vi tilbage i byen. I regn og slud sidder hun der. Godt så. Godt 5,5 time. Halvdelen i tørvejr. Hvad bliver det? 74 kilometer. Det er jo ikke fjollet. Det var en dejlig tur. Skal jeg hjem og badekarret katter. Vaske lidt cykel. Tørre lidt tøj. Så det var det for nu. It's caught in the crossfire.